så kan jeg altså byde velkommen her til Holstebro Speedway Club og Skabe Stadion, hvor der i dag skal køres JA Young Stars. Et individuelt løb, som indeholder en masse forskellige kører. Der er blandt andet de mere øvede, og så er der altså de lidt mere uprøvede. Og de lidt mere øvede, dem, der kommer vi til, men vi kan da blandt andet nævne Andreas Lyager, som skal køre, Team Sørensen, og så har vi selvfølgelig også Emil Pørtner, samt en masse andre dygtige unge mennesker. Men som I kan se her, så skinner solen altså lige inden løbet skulle i gang, så, eller inden præsentationen skulle starte, så var der altså lige et ubehageligt regnskyld, og det gjorde så lige, at kørerne fik lov til lige at få testet banen af, som vi kan se her med lidt prøvestarter og en enkelt omgang, inden de skulle op og præsenteres alle sammen. 16 mand til start i dag. Og kig på de 16, som man skal køre, det er altså Thomas Kring, Mikkel Olesen, Emil Pørtner, Emil Eis, Martin Øvig, Patrick Skorup, Tim Sørensen, Richard Cavazzi, Jakob Birk, Bastian Pedersen, Andreas Jensen, Patrick Bæk, Stefan Pedersen, Andreas Lyager, Oliver Kirkegaard og til sidst Jesper Knudsen. Så altså et blandet felt, som skal ud og kæmpe om lidt point, og samtidig så skal nogle af de her drenge altså også få lidt ekstra hår på brystet og drage lidt ekstra erfaring. Men heat nummer 1 så småt klar til at starte om et øjeblik. Vi får lige Mikkel Olesen op til startsnoren her. Og han skal altså ud og køre med den blå hjelmfarve på bane 2. Ved siden af sig, der er det altså Thomas Kring fra Holstebro i rød hjelmfarve. Så er det Emil Pørtner i hvid hjelmfarve på bane 3. Og så er det Emil Eis i den gule på bane 4. Vi holder så småt klar her til dagens heat nummer 1. Og her er de altså afsted. Det ser ud til en god start fra Emil Pørtner i hvid hjelmfarve, som altså får Mikkel Olesen efter sig. Men her kommer Emil Eis altså forbi i gul hjelmfarve. Helt ind på inderbanen kører han der, og det gør så, at Mikkel Olesen ryger lidt ud til puden. Og alt imens det sker, så åbner det altså døren for Thomas Kring til at kunne passere både Emil Eis og Mikkel Olesen og sætte sig på anden pladsen. Men man kan se, at de kæmper lidt med banen derude. Belægningen er måske lidt tung, og Thomas Kring har også svært ved at holde den. Det gør så, at Mikkel Olesen kommer lidt tættere på her. Vi springer lidt rundt for dem, og her passerer Thomas Olesen, eller undskyld, Mikkel Olesen, altså Thomas Kring. Ud på sidste omgang fortsat Emil Pørtner i suveræn føring, må man hellere sige her. En halv bane foran det resterende i feltet. Og det ser ud til at holde hjem for Emil Pørtner, og her krydser han stregen som vinder af heat nummer 1. Og det bliver så 3 point til ham, og så endte det altså med en anden plads til Mikkel Olesen, 2 point til ham. Så blev det en tredje plads og et enkelt point til Thomas Kring, og så blev det altså en sidste plads og 0 point til Emil Eis. Her i dagens heat nummer 1. Så får vi kørende her frem til heat nummer 2, og det er altså på bane 1 i rød, Martin Øvig. Så er det Tim Sørensen i blå på bane 2. Patrick Skorup i den hvide på bane 3, og på yderbanen i gul hjelmfarve, Richard Cavazzi, som er en del af Holstebros 2. divisions hold. Og her er de altså afsted. God start til Tim Sørensen. Uden problemer ligger han så forrest. Efter så der får han Patrick Skorup i hvid hjelmfarve. Og på tredje pladsen lige nu Martin Øvig. Og nede sidst er det Richard Cavazzi. Tim Sørensen altså lagt sig i spids. Her hvor vi ser lidt spredning på feltet. Og her bliver det måske også lidt tydeligere at se, at der er lidt forskel på erfaringen her i dagens felt. Tim Sørensen kører, og
så er det Skåre på anden plads lige nu. Men ved at sætte den lidt over styr, Martin Øvig kommer i hvert fald tættere på. Her vil de gå ud på den aller sidste omgang. Gældende nu, ro for Skåre. Øvig tæt på. Så skal Øvig sætte noget ekstra ind her, hvis det skal lykkes for ham at passere Patrick Skåre. Og det lykkes ikke. Vinder er heatet Tim Sørensen. 3 point får han. Så bliver det altså 2 point til Patrick Skåre. 1 point til Martin Øvig, og så blev det 1-0 til Richard Cavazzi. Så er det heat 3, vi skal have gjort klar til her. Og på bane 1 i rød, der skal vi altså se Bastian Pedersen. Så er det i blå på bane 2, Andreas Jensen. Så er det Jakob Birk med hvid hjelmfarve på bane 3, og på yderbanen i gul er det Patrick Bæk. Og de holder klar her til nummer 3. Ja, det er godt sted. Det er en god start fra Bastian Pedersen i rød. Så kommer Jakob Birk altså på ydersiden ved at passere ham, men han får altså lige holdt sin placering der, Bastian Pedersen. Op på førstepladsen, Birk på andenpladsen, og så er det altså Andreas Jensen på tredjepladsen lige nu, og sidst Patrick Bæk. Og man kan se, det er altså lidt udfordringer for kørende på banen her. Oj, så er der også lidt udfordringen for Bastian. Og her ryger jeg ned. Oj, jeg ryger helt på hovedet også. Bastian Pedersen nede, og hittet er altså stoppet her. Og gudskelov, så bliver han altså ikke ramt. Er de bagved kørende? Ja, han slår sig en lille smule her. Det kostede også en bagskærm, kan man se, og koblingsgreb. Men godt at se, han er nogenlunde OK. Det er lige efter, han rammer noget tung belægning, så når han næsten at få drejet. Og her kommer han så lidt op og slås med den. Og her ryger den så lige på snotten også. Men det betyder altså en udelukkelse af Bastian Pedersen her fra heat nummer 3. Vi går klar til omstart af heat nummer 3, og det bliver altså kun med 3 kører. Og det er så altså Andreas Jensen i blå på bane 2, så er det Jakob Birk i den hvide hjelmfarve på bane 3. Og så er det yderst Patrick Bæk i gul hjelmfarve. Og masser af plads nu til Andreas Jensen, nu da Bastian Pedersen ikke deltager i omstarten her i heat 3. Og det ser altså ud til, at han udnytter det i hvert fald, får han en god start, bliver presset lidt på ydersiden af Patrick Bæk, men han bliver skubbet væk. Så det giver så mulighed for Jakob Birk til at komme op på en anden plads. Patrick Bæk ned på sidste pladsen her i heatet. Men Andreas Jensen, han udnytter i hvert fald, at han havde pladsen inde på inderbanen. Han er i front her. Og kan vi se Birk. Det er lige ved, at han ikke fik drejet der, men det kostede noget fart, og det kostede også en placering, for nu er det altså Patrick Bæk, som er oppe på den anden plads. Ud på sidste omgang. Andreas Jensen i føring her. Og nu skal han bare gennemføre. Og det sker her. Andreas Jensen vinder altså heat nummer 3. Så blev det Patrick Bæk på en anden plads. Og så blev det altså Jakob Birk på en tredje plads. Og så blev det altså et 0 og et D for Bastian Pedersen. Så er vi klar til heat nummer 4, og vi skal se Oliver Kirkegaard på bane 1 i den røde hjemmefarve. Ny er i blå på bane 2, Knudsen i hvid, og Stefan Pedersen i gul. Og det er altså Jesper Knudsen, som kommer godt afsted og kommer ind over Andreas Lyager. Jesper Knudsen har lagt sig forrest, Andreas Lyager på anden pladsen, Stefan Pedersen på tredje pladsen, og sidst Oliver Kirkegaard
Stefan og Oliver, som er en fast del af Holstebros anden divisionshold. Må sige, så han mødte sin overmænd her i dagens time nummer 4, for i hvert fald så er Jesper Knudsen og Andreas Ly er altså stukket af i heat 4. Og man kan se, at de kæmper altså lidt med den tunge belægning her. Stefan Pedersen her i billedet. Ikke med den gas, han plejer at give. Men her kommer det altså over målstregen. Jesper og Andreas, og sammen gør Stefan nu. Så altså en heatsejr og 3 point til Jesper Knudsen. 2 point til Andreas Lyager, og et enkelt point blev det så til Stefan Pedersen. Og så får vi Oliver Kirkegaard over her på fjerdepladsen. Så er det heat 5. Vi skal have skudt i gang om et øjeblik, og her skal vi igen se Stefan Pedersen, denne gang i rød hjelmfarve på bane 1. Han får selskab af Thomas Kring i den blå, så er det Martin Øvig i hvid, og så er det Jakob Birk i gul. Og alle fire er Holstebro-kørere, og det kan man måske også se på deres dragter. Bedste start, den ligger altså til Stefan Pedersen udenom. Der kommer altså Martin Øvig i hvid. Martin Øvig op på førstepladsen, og så er der en kamp mellem Jakob Birk og Stefan Pedersen om den anden plads, og nu passerer Thomas Kring altså også Stefan Pedersen, så Stefan går fra første til sidste. Nu er Jakob Birk lidt i vanskeligheder, var lige ude og vende ved puden, men får sig rettet op i side. Thomas Kring også lidt i vanskeligheder ved at få drejet her i den tunge belægning. Og her stopper Stefan op. Nej, de får slet ikke drejt, de her unge mennesker her. Det er nærmest road racing, hvor hjulene er i linje hele vejen rundt. Den sidste omgang. Her kommer han over. Øvig vinder heat nummer 5. Og så blev det altså Thomas Kring på andenpladsen. Og så bliver det Jakob Birk, som kom ind som træer og modtager 1 point. Så er det heat nummer 6, vi skal til, og desværre kun med 3 kører, da Bastian Pedersen har trukket sig. Kom desværre galt afsted med hånden i hans styrt i heat nummer 3. Så det er altså 3 kører, og det er Andreas Lyager i rød hjelmfarve. Så er det Mikkel Olesen i hvid. Og så er det på yderbanen i den gule Patrick Skov. Og det holder klar til heat nummer 6. Og det er måske lidt som ventet, en god start for Lyager. Går lige ud og får lukket lidt her. Åh, lidt et problem med Lyager. Det giver lidt mulighed for Mikkel Olesen. Åh, jeg hænger det sammen. Åh, det er tæt på, at de går helt galt det der, og det gør det måske også. Der står Patrick Skåb i hvert fald af. Og heatet det er allerede stoppet. De har altså nogle udfordringer med det baneforhold lige nu. Og vi har da gudskelov Patrick Skåb op og sidde igen. Skråstrej stå i en lille snak med samariten her. Og det blev desværre også endestationen for den her individuelle match, fordi at dommeren har vi i billedet her med kasketten, Henrik Schaldemose, gik med det samme ned for at kigge på baneforholdene, og efter en snak med stævneleder og kørende, så valgte man simpelthen at sige, at banen den er for farlig at køre på. Så dermed så fik vi kørt 6 heat. Og resultatet gælder ikke, så der er ingen, der vinder, og der er heller ikke nogen, der taber. Så en ærgerlig start på serien her. J.A. Youngstars, den første ud af 3. Men
De er sikkert klar igen til næste gang, der er J.A. Youngstars med en bane, der helt sikkert genererer noget rigtig godt race. Men tak fordi I kiggede med på denne lille video, og så ses vi næste gang, jeg er ude og lufte kameraet.